Bloom har fået en ny veninde, Stella. Sammen kommer de til at opleve mange eventyr. Mystiske væsener har indledt en intens jagt på sol- og månefeen Stella. Selvom hun er ret skrap til at forsvare sig selv, sætter hun alligevel pris på Blooms hjælp. Måske er Bloom også en fe. Find ud af det på Alfea, skolen for magiske feer. Velkommen til Magix. Så det er det magiske rige. Wow. Jeg har aldrig set noget lignende. Det må være din skole derovre. Glæder du dig, Bloom? Det kan du tro, jeg gør. Jamen, så lad os se at komme afsted. Vi må ikke komme herover. Hey, det er som om, der er en usynlig mur. Jeg kan ikke komme igennem. Er det rigtigt? Hvor er den? Jeg kan ikke mærke noget. Simon gør ikke grin med mig. Nej, skat, på ære. Stella, du skulle vel ikke have noget med det at gøre? Nej, Bloom. Det er en beskyttelsesbarriere. Den holder umagiske væsener væk fra Alfea. Jeg er ked af det, men I kan desværre ikke komme med længere. Mor, far. Så er det vel tid til at sige farvel, Bloom. Min egen lille pige. Prøv nu at gøre dit bedste, okay? Og glem nu ikke, at vi altid er der, hvis du har brug for det. Kiko, pas nu godt på hende. I skal ikke være nervøse. Hun er i gode hænder. Kom, vi går nu. Jeg kommer og besøger jer lige så snart jeg kan. Jeg sender jer hjem nu. Er I klar? Bliv stående og rør jer ikke. Solaria! God hjemrejse! Er du klar til at tage skridtet? Når du først er igennem barrieren, er det for sent at vende om. Jeg ved, hvad jeg vil, Stella. Jeg tager med dig. Okay, lad os komme afsted. Det er tid til at gøre vores entré. Hvor er her vidunderligt. Det skal du ikke lade dig narre af. Hvem er den dame derovre? Griselda, forstanderinde. Hun lader sig i hvert fald ikke narre. Hvad er deres navn, unge dame? Eleanor er Dololuna. Jeg sendte indmeldelsespapirerne. Okay, lad os se, om deres navn står på listen. Eleanor. Er de nervøse, unge dame? Lidt. Der er de. Eleanor er Dololuna. Kom indenfor. Mange tak. Næste. Hvad nu? Jeg er jo ikke på listen. Jo, du er. Jeg har tænkt på alt. Prinsessen af Callisto skulle have gået her i år, men af en eller anden grund har hun skiftet mening. Hun gav mig det her brev, som jeg skulle give til rektorinden, men det gør jeg bare ikke alligevel. Og her er der ingen, der kender prinsessen af Callisto. Og nu vil du have mig til at tage hendes plads, eller? Men det er jo snyd. Det er bare en lille hvid løgn. Kom så, Bloom. Det er for sent at vende op nu. Godmorgen, frøken Griselda. Er det ikke prinsesse Stella og Solaria? Jeg havde aldrig troet, jeg skulle se dig her. Efter uheldet sidste år undrer det mig, at du vil bære os med dit selskab endnu en gang. Jeg giver ikke så let op, ved du. Nej, og hvem er din veninde? Prinsessen af Callisto. Prinsessen af Callisto? Veranda Callisto. Ja, det er mig. Kom ind, I to. Der ser du, mine idéer virker altid. Forresten, Stella, hvad skete der sidste år? Det var ikke noget. Frøken Griselda skal altid overdrive. De nye elever er kommet. Hvor er de dog nydelige? Vordende feer. Hvor er det mange århundreder siden, jeg var en af dem. Alligevel føles det, som om det var i går. Jeg kan ikke se. Undskyld mig. Kunne I... Se, det hjalp på det. Ja, se, det var meget godt. Fasse whiskys. De burde være mere påpasselige med deres transformationer. Skolen her skal være jeres hjem i de næste 5 år. Men den kan til hver en tid ophøre med at være jeres hjem. Skolens reglement bygger på disciplin. Overtræd reglementet, og jeg skal personligt ledsage jer til porten. Det her er ingen troldmandsskole. I er her ikke for at lære hokus pokus. Derfor må I ikke bruge jeres kræfter på gangene og andre opholdssteder.
Faktisk er det eneste sted, hvor I må gøre brug af jeres kræfter i klasselokalet under læreropsyn. Er det forstået, prinsesse Stella? Takket være dig og dine narstreger kan vi først bruge tryllelaboratoriet i næste måned, hvis alt går vel. Nu ved du i hvert fald, hvad du ikke skal gøre. Har du gjort det? Hvad så? Min far har erstattet skaden. Undskyld, jeg er sent på den. Det må I meget undskylde. Mine damer, her kommer rektorinden. Stille! Altså, der er ingen grund til at være så formel. Jeg håber ikke, at frøken Griselda har taget modet fra jer. Velkommen til Alfea, den bedste skole for feer i hele Magix. Det er sjovt nok også den eneste. Kom med mig, mine damer. Velkommen. Vi starter med introduktionsmødet, som gerne skulle føre til, at vi lærer hinanden bedre at kende. At blive fe kræver hårdt arbejde, men jeg ved, at alle her nok skal klare den. Glem ikke, at læreren og jeg altid er her for at hjælpe. jer. Okay, slut med de kedelige taler. Nu kan jeg kigge jer lidt rundt på slottet. Men pas på. Der kan være fare på færde. Hold jer fra heksene i himmeltårnet. Bare vent, det kommer nu. Hold jer fra heksene i himmeltårnet. Så ikke flere taler. I er alle sammen fri indtil aftenspisningen. Held og lykke alle sammen. Vi ses igen i morgen. Glem ikke, at undervisningen starter kl. 8. Kom til tiden. Du vil kunne lide rektor Faragonda. Hun siger altid det samme, men hun er god nok. Hvem er heksene fra himmeltårnet? Der er 3 skoler i Magix. Den her, og så er der Rødkildeskolen for eksperter. Det er der drengene går. Og så er der hekseskolen i himmeltårnet. Hekse? Wow! Ja, men dem må du hellere holde dig fra. Hey, se der! Vi skal dele lejlighed. Fedt! Det der er mit værelse. Det er det samme som sidste år. Har du dit helt eget værelse? Wow, heldig Eksen. Jeg skal bo sammen med en anden. Undskyld. Nej, det er mig, der siger undskyld. Jeg kommer bare her og smider mine ting over det hele. Det her er en talende plante. En af mine opfindelser. Jeg hedder Flora. Nej. Jeg hedder Bloom. Bloom? Jeg mener nej, jeg holder da meget af navnet Bloom, men det hedder jeg ikke. Faktisk så, mit rigtige navn er Viranda Callisto. Ja, det er det. Callisto, den 4. verden i det magiske rige. Wow, det er rimelig langt væk. Hej, jeg hedder Tekna. Hej Tekna. Jeg hedder Stella. Hey, dig har jeg hørt om. Også mig. Forresten, før du springer dit værelse i luften, så giv os lige en advarsel, okay? Det var altså et uheld, hvis der er nogen interesse. Et uheld, du blev smidt ud for. Men hvordan er du kommet ind igen? Sandheden er, at de ikke kunne undvære mit underskønne selskab. Slemplante, sæt dem så ned nu! Nej, Flora. Du må ikke skælde planten ud. Kiko forsøgte garanteret at spise den. Den vil jo bare forsvare sig. Er du sulten, lille kanin? Her. Nu vi taler om mad. Har I lyst til at spise ude i aften? Så kan vi fejre det nye skoleår. God idé. Så kan vi lære hinanden bedre at kende. Nogen, der har lyst til pizza? Hvad er pizza? Ja, hvad er det? Det er nationalretten på Callisto. Sådan cirka. Magix sidste stoppested. Alle passagerer bedes stige af. Er vi der nu? Må jeg åbne øjnene? Jeg kom bare. Åbn øjnene. Du ser skuffet ud. Selvfølgelig er jeg skuffet. Er det? Magix. Hovedstaden i det magiske rige. Universets mest fortryllede by. Tja, hvad havde du forventet?
Jeg ved ikke, drager, nisser, troldmænd og butikker fulde af tryllestave. Men det hører jo til eventyrene. Det her er virkeligheden. Her er alt drevet af sin egen magiske energi. Magien er overalt. Wow! Hold da op. Hvis du vil se, skal du åbne øjnene. Lad os så få noget at spise. Helt sikkert. Og herover har vi stillet med lidt mere, du ved, attitude. Jeg ved snart ikke. Slanger og salamander. Det er dem! Undskyld mig. Så du lige, hvad jeg tror, jeg så? Hvad var det? Kom der ikke en flok piger forbi, eller jeg blev skør? Nej, slet ikke. Det var elever fra Alfea. I dag er det begyndelsen på det nye skoleår. Mine briller! Kom straks tilbage! Jeg må straks advare mine herskerinder. De er også i Magix. Nu kan de selv få lov at klare den. Hallo? Knud! Hvad er der nu, din udulige ildelugtende trold? Feen og ens venner er her i byen, deres højhed. Jeg har lige set dem gå forbi. De er på vej mod centrum. Er du sikker? Det lyder næsten for godt til at være sandt. Vi må have fat på Stellas stav. Hør godt efter. Denne gang svigter du os ikke. Og gør du det alligevel, garanterer jeg dig for, at du aldrig nogensinde kan få dine briller af igen. Forstået? Nej, ikke brillerne. Jeg lover, jeg nok skal klare det. Jeg forstår ikke, hvorfor min mobiltelefon ikke virker. Når jeg ringer op, så sker der ikke noget. Lad mig se på den. Jeg er ret god til det med elektronik. Hvad er det, der er så sjovt? Det kalder jeg oldnordisk teknologi. Hvor har du fået fat på den? Jamen, det er den seneste model. Ja, på jorden. Undskyld, jeg grinede af dig. Det var ikke pænt. Hallo? Bloom? Hej, mor. Ja, det går helt fint. Skolen er pragtfuld, og jeg deler lejlighed med Stella og 3 andre piger. Nej, undervisningen starter først i morgen. Og bare rolig, jeg skal nok fortælle jer det. Ja, det forstår jeg godt. Nej, det skal jeg nok huske, det lover jeg. Mor, jeg bliver nødt til at gå nu. Mine veninder kalder på mig, så stort knus og giv far et kram fra mig. Farvel. Jeg er sikker på, at det er det væsen, der overfaldt os i Gardenia. Han holder øje med mine veninder. Hvor er han? Jeg er jo nødt til at finde ham. Nå, Knud. Jeg så den lyshårede pige med den magiske stav på torvet. Og det var tæt hun var sammen på. med sine veninder. Vi skal have den stav. Søstre, vi bliver udspioneret. Overlad det til mig. Flyt dig, tyksak. Jeg kan ikke se noget. Nu skal jeg bare fordufte. Mens hun bliver her. Det var bedre. Nå, kunne du lide vores lille spøj? Vent om. Juhu! Jeg er en fe. Kalder du det magi? Jeg skal give dig magi. Ser du det magi? Og det er magi. Nej! Hvor er Viranda? Hun burde være tilbage. Aner det ikke. Måske er hun faret vild. Kom herned. Jeg er ikke færdig med dig. Og nu, sidste hånd på værket. Hvor trist du lige skulle møde os. Lille uskyldige fe. Lad hende være.
os i stedet. Ynkeligt. Knud, de er til dig. Mor dig godt. Dit utyske. Det er hende, der har staven. Statisk kugle. Sonisk chok. Guldstøv. Sikkert fjols. Okay, isvæklinge, I beder om det. Søg dækning bag mig. Iskjold. Søstre, de er mine. Det værste er ikke overstået. Lad os komme væk herfra, piger. Hvor er de? Nej, de er forsvundet. Bloom, kan du høre mig? Det er okay, du er i sikkerhed nu. Er en jordbogpige at være, må jeg sige, at du klarede dig virkelig godt. Det var rigtig modigt af dig. Stella! Er der noget, vi bør vide om Bloom af Callisto? Ser I, jeg har måske pyntet lidt på Blooms historie. Nå, pyt, jeg skal nok fortælle jer det hele på vej hjem til Alfea. Okay, der er fri bane. Er I klar over, hvad klokken er? Unge damer, vi var bekymrede for jer. Gå straks i seng. Vi repeterer reglementet med jer i morgen. Ikke så hurtigt, prinsesse Miranda. Er der ikke noget, du har glemt at fortælle os? Okay, jeg hedder Bloom, og jeg kommer fra jorden. Jeg vidste, du ikke var en rigtig prinsesse. Unge dame, din bedrager. Ja, men alligevel. Hun må være et magisk væsen, ellers var hun ikke kommet igennem barrieren. Nå, ud med sproget, Bloom. Hvorfor udgav du dig for at være en anden? Jo, ser I, Fru, det var mig, der fandt på det. det er okay, Stella. Jeg kommer fra en lille by på jorden, der hedder... Uden for det magiske rige? Det kan ikke passe. Vil ikke nok lade være med at bortfise mig? Jeg har altid vil være en fe af hele mit hjerte. Nu kan jeg få min drøm opfyldt. Ja, du har løjet for os, og det er utilgiveligt. Men hun har også en drøm, og den tror hun fuldt og fast på. Hun har udvist en forbløffende ihærdighed. Og er det ikke en nødvendig egenskab for en fe? Jo, fru. Så gå nu i seng. Og vær stille, piger. Ja, fru! Jeg anede ikke, der var flere feer på jorden. Heller ikke jeg. Jeg troede, de forsvandt for flere århundreder siden. Ja, men hvem er så Bloom? Hvem? Wings, os, forstår I? Hvis vi skal være en gruppe, skal vi da have et navn, ikke også? Det er faktisk ikke nogen dårlig idé. Så er det meget nemmere at omtale os. Det er rigtigt. De 3 hekse hedder Trix, og vi kunne kalde os noget som... Supertøserne. Stellas tøser. Jeg har det. Fæklikken. Hvad for noget? Fæklikken. Det er kort, det er sødt, og det svinger. Hvad er der i vejen? Kan du ikke lide det? Ej, det lyder kikset. Jeg holder på Wings. Også mig. Perfekt. For ved I hvad? Jeg har allerede lavet logoen. Enkelt, men fængende.
Det ser fantastisk ud. Jamen, hvad betyder wings? Nej, ikke noget, bare wings. Næste afsnit. Alfea holder en stor fest, og det er en god lejlighed til at møde specialisterne. Drengene fra Rødkildeskolen er ganske enkelt utrolige. Da heksene ikke er inviteret, pynser de på at ødelægge festen. Slipper de afsted med det?